Det var juleaften, og snedker Andersen var på vej ud i sit værksted for at tage julenissetøjet på, så han kunne overraske sine børn som julemand. Han tog en gammel kælk med, så han havde noget at køre gaverne på. På vejen gik han og øvede sig i, hvad han ville sige. Og derfor så han ikke, at der kom en anden kælk kørende ind fra sidevejen. Kælkene ramlede sammen med et brag og væltede ind i krattet. Hvad er du for en fyr, sagde snedkeren til en lille mand, der trak den anden slæde. Ved du ikke, det er juleaften. Ved du ikke, at alle fædre klæder sig ud som julemænd for at glæde sine børn på den aften? Jo, men nu ser jeg, at du er derude i samme ærende som jeg. Du har jo allerede din dragt på. Og så rakte han sin hånd frem og sagde, jeg hedder Andersen. Og den lille fremmede mand rakte også hånden frem, og han sagde, ja, jeg hedder julemanden. Og hvis du synes som jeg, så går jeg hen med gaver til dine børn, og så går du hen til mine. De har nemlig ikke spor morsom juleaften, for de sidder bare i vinduet og venter på, at jeg skal komme hjem. Jo, men jeg må jo klæde mig ud i min julenæssedragt først, sagde Andersen. Nej, klæde dig ud. Nej, tværtimod. Mine unger, de ser næsser hele året, men en almindelig mand, ja, jeg mener, sådan en, der hedder Andersen, har de aldrig set i hele deres liv. Jo, men jeg har jo ingen gaver til dine børn. Gaver? Jamen, du da ikke snedker? Jo. Jamen, så skal du bare tage et par brædder og nogle små søm med dig. Har du ikke også en kniv? Jo. Andersen havde da både søm og brædder og kniv. Så skal du bare følge mine spor igennem skoven, sagde julemanden. Så tager jeg din kælk med mig, og så lægger jeg min egen sæk på den. Og så gik julemanden op til Andersens hus, hvor børnene allerede sad i vinduet og ventede med næserne trykket flade mod ruden. Og Andersen gik ind i skoven. Ja, han behøvede ikke gå særlig langt. Bare forbi to store graner, en stor sten og en gammel egestup. Bag stuppen øjnede han tre små nissehuer. Nu kommer han, nu kommer han, råbte nissebørnene, og de styrte i forvejen hen til et gammelt træ, et som vinden havde blæst om, og på den anden side af træet stod julenissemutter og ventede. Nu kommer han, mor. Se på ham. Se, hvor han er stor. Se, mor. Så, børn. Man skulle med sanden ikke tro, I havde set mennesker før. Jamen, vi har da aldrig set en rigtig snedker før. Vel, kom, velkommen. Kom indenfor, snedker Andersen. Ja, værsgo at komme indenfor, sagde nissemor og løftede på en stor gren. Andersen bøjede nakken, smuttede under grenen, og pludselig stod han i en lille stue med stengulv og stole lavet af små stube, og med små senge af mos med tyttebærlyng som tæpper. I den mindste seng lå der en lille bitte nisse, og hen i krogen sad der en gammel nisse med en gammel nissehue på, og han sad og nikkede, som om han sov. Har du kniven med? Har du brædderne med? Har du små søm med? Og nisseungerne, de skreg og råbte, samtidig med de halede og flåede i stakkels Andersen. Så, børn. Andersen må da lige komme inden for døren først. Sæt dem dog ned, Andersen. Er der nogen? Det var den gamle nisse hen i krogen. Ja, det er snedker Andersen, råbte nissemor. Her bedstefar er meget, meget gammel. Han kommer aldrig ud mere. Du må gå ind og hilse på ham, så bliver han glad. Og Andersen gik hen til den gamle nisse, tog ham i hånden og sagde goddag. Hans hånd var at føle som gammel egebak. Kom nu og sæt dig ned, Andersen, skreg ungerne. Ved du, hvad du skal lave til mig? Det var den ældste af nissebørnene. Du skal lave mig en kælk, en lille en. Kan du det? Jo, jeg kan da prøve, sagde Andersen. Og ved I hvad, det var ikke længe, før kælken var færdig. Nu er det min tur, sagde den næstældste. Jeg vil meget gerne bede dig om at lave en dukkeseng. Har du da en dukke? Nej, men jeg låner skovmusens unger en gang imellem, og egernungerne må jeg også godt lege dukke med lige så tit, jeg vil. Ja, de synes kun, det er mægtigt sjovt. Laver du så en dukkeseng til mig, hva'? Jo, Andersen lavede en dukkeseng. Og hvad vil du så gerne have, jeg skal lave til dig? Spurgte han den mindste af nissebørnene.
Ja, det ved mig altså ikke helt rigtigt. Den lille nisse var så genert, han kunne være krøvet ned i et skovmussehul. Og han ved det godt. Han har sagt det så mange gange i løbet af dagen, sagde de andre unger. En snorbasse, sagde den lille nisseunge til sidst. En snorbasse? Jamen, det kunne Andersen da sagtens forstå, hvad det var. Og så lavede han en meget fin top til den lille. Nissemor havde stået og set på hele tiden, men hun gemte noget på ryggen. Nu skal du lave noget til mor. Nej, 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 børn. Nu skal I tige stille. Nej, bare sig frem, hvad du ønsker dig. Så skal jeg da prøve, om jeg kan lave det til dig, sagde Andersen. Ja. Og nissemor viste det frem, som hun havde stået og gemt om på ryggen. Det var en grødske. Ja, den var gammel, og den var slidt med en revne midt i. Jeg tænkte på, om du måske kunne reparere denne grødske lidt for mig. Nej, det bliver for svært. Men jeg kan lave dig en helt ny. Og så tog snedker Andersen et fint stykke træ, og han skar en smuk ny ske til nissemor. Da han var færdig med den, begyndte han på et nyt stykke træ. Ungerne så til og spurgte ham, hvad det skulle blive til. Men Andersen svarede ikke. Han skar og skar på det lange stykke træ. Og endelig, da han var færdig, var det blevet til en meget fin stok. Værsgo, bedstefar, råbte Andersen ind i øret på den gamle. Til sidst fandt han nogle spåner, og af dem lavede han en fugl, som han hængte op i en tynd snor over den mindste lille seng. Nej, hvor er vi dog glade for alt det, du har lavet til os, sagde julenissemutter. Nu skal du rigtig nok have mange tusind slags tak. Du kan tro, det har været en oplevelse for børnene, som de sent vil glemme. Tusind tak, råbte ungerne i kor. Og gamle julenissefar kom med sanden stavrende hen over gulvet. Jo, det gik lidt lettere nu. Han havde fået den nye stok. Tusind tak, sagde han. Nu hørte de nogen komme. Det var julemanden, der kom hjem. Nå, hun står det til her. Her på glæde og velstand, kan jeg da se. Ja, du kan tro, de er også glade hjemme hos dig, Andersen. Jamen, min lille dreng, han bliver altså ikke bange for dig. Nej, nej, han troede, det var dig. Sid oppe hos far, sagde han hele tiden. Sid op hos far. Nå ja, jeg må nok hellere skynde mig hjem og få ham på skødet, sagde snedker Andersen. God jul alle sammen, og tak for i aften. Og så gik han. Må jeg se jeres gaver, sagde han til sine børn, da han kom hjem i sin egen stue. Åh, du har jo set dem, da du købte dem, og også da du var julemanden. Nej, jamen jeg har da ikke set dem, for jeg har jo været hen hos julemandens børn og lavet gaver til dem, mens julemanden var her med gaver til jer. Men det troede ungerne slet ikke på. Andersen fortalte flere gange, men hans børn de lå bare, de syntes det var da morsomt, at far kunne blive ved med at tro, at han kunne få dem til at tro på det. Og samtidig opgav Andersen. Ja, så var det, han kom til mig for at bede mig lave en julefortælling ud af den historie. Og det har jeg da gjort nu, ikke?